så radiostudiet i Tønder kom på besøg på Kirkens Korshærs genbrugsbutik, og den ligger jo på Ludvig Andresens vej nummer 53. Og lige overfor mig, der har jeg en, som hedder Egon, og jeg vil spørge lidt, hvad sker der i grunden her, Egon? Ja, altså det sker jo utrolig mange ting her også. Ja. Vi har været her siden 2006. Ja. Og til at begynde med, der var forretningen, den var mindre, men efterhånden er den vokset. Ja. Så vi når op på den selve tab i år som sætning. Yes. Men det kan vi komme ind over senere. Ja. Men altså det er jo en forretning, der har alt muligt. Ja. Vi kan begynde her i butikken, der er det småting, glas, køkkensager og sådan noget. Og så kommer vi ned i en tøjafdeling, og så er vi nede i et hjørne dernede, har vi hvidevarer, forskellige slags. Så har vi bøger og møbler, og vi sælger alt, hvad vi kan komme i nærheden af. Må jeg spørge, hvor mange, altså I er jo frivillige, I får ingen løn, vel? Vi får ingen løn, nej. Okay. Hvor mange frivillige er I? Vi er cirka 25. 25? Ja, okay. I øjeblikket. Men, og det er jo vokset også. Ja. Vi har folk, der kommer og beder om at komme ind og arbejde ved os, og det tager vi selvfølgelig gerne imod. Det kan jeg godt forstå. Ja. Skal vi sige, de penge og den omsætning, I har, ja. Hvem har glæde af det? Det er det nødlinde, der er. Altså, det er kun til Danmark, at pengene bliver brugt. Ja. Og det er hovedsageligt i de store byer, hvor de bruger det til er det sådan narkoman og syge og sådan noget? Ja. Ja. Og folk det ene sted har at bo. Altså hjemløse? Hjemløse, ja. Det er der. Ja. Vi har nogle behandlingshjem rundt om. Det er blandt andet Aalborg. Især København har vi flere behandlingshjem og Aalborg. Og så har vi 29 varmestuer rundt om i vores land. Og varmestuen den består i, at folk de kan komme ind fra gaden, og de kan sætte og læse dagens avis, og de kan sætte og spille kort med hinanden, og så kan de få en billig kop kaffe i sådan en varmestue. Og så kan de sætte derinde nogle timer, og så forsvinder de igen. Har vi en varmestue her i Tønder? Nej, det har vi ikke i Tønder. Behovet er ikke så stort til vi... Okay. Nej. Men det har altså Aarhus og København og Aalborg. Det vil sige de større by, Esbjerg og de forskellige steder. Kender du omsætningstal her hos jer? Altså vores omsætningstal for 2012, det var 1,3 millioner. Det er også et højt tal. Ja, og vi har i år, her til 1. oktober, jeg har lige fået den til at gøre det op, og der har vi solgt for 1 million og 11.000 kroner. Det er jo rigtig flot. Ja, det er rigtig flot. Kan man sige. Ja. Og hvis man så tænker på... de ting, de henter ud, ikke? Jo. Ja. Da vi nu kom her, I lukker... Jo, jeg vil gerne lige vide lidt omkring jeres åbningstider. Ja. Det er hver torsdag og hver fredag fra kl. 13 til 17. Ja. Og så en lørdag, første lørdag i hver måned fra kl. 10 til 14. Jeg blev meget overrasket over, da vi kom, nu kom vi ned fra radiostudiet her på Vestgade 74. Ja. Det er jo masser af mennesker lige nu. Ja, så det er ikke unormalt, at vi har sådan 75 stående i kø, når vi åbner. Det er jo helt enormt. Og det er næsten hver eneste gang, vi åbner. Men det er torsdag. Ja. Fredag, der er der knap så mange. Nej, okay. Ja. Men det er jo... Men det har sikkert en grund, for vi skifter utrolig meget ud. Ja. Altså for det første sælger vi utrolig meget, men det er ingenting, der får lov at ligge og blive gammel. For eksempel tøj har vi kun hængende i 3 måneder, så bliver det skiftet ud. Jo. Taget ud og pakket i poser, og så bliver det sendt rundt til Balkan. Det går ned til Balkan. Det er tøj, som faktisk godt kunne sælges her. Kører I ud og henter tingene og sådan noget? Ja, det gør vi.
Har I selv bil? Vi har selv en bil, ja. Nå. Vi har lige fået en ny her for tid siden. Er det dødsbo sådan noget? Det kan det være, ja. Vi har nogle gode aftaler med sagføreren her rundt i byen. Der hvor der ingen arving er til at tage sig af et dødsbo. Der ringer de til os og siger, kan I tømme det? Er det mange sådan på årsbasis? Det ved jeg ikke. Det er sådan 3-4 stykker måske. Men jeg tør sige helt, det kan variere. Og det er dem vi får fra sagfører, så får vi privat anvendelse. Og når vi får en sagføreropringning, så skal vi altså tømme hele huset, gøre det fejlklar. Så alt hvad det er. Og så får vi som regel, der forhandler vi justeret beløb på et sted med 4.000 kroner, som vi får for det, ud over det vi henter og kan bruge. Egon, vil det sige, at det er også noget, som I kan bruge, for eksempel ved et dødsbo? Ja. Kører I det på, Ja, det kommer ud på lossepladsen. Ja, på lossepladsen, ja, det gør det, ja. Er det meget I smider væk der, sådan? Ja, altså vi gør gerne det, når vi kommer ud til et dødsbo. Så bestiller vi en container, det er det vi får de 4.000 kroner. Og så bestiller vi en container og fylder det på det. Og så alt hvad der kommer væk, eller det kan bruges, det kommer væk. Hvis man sådan kigger på det rent over hele landet, så har jeg læst et eller andet sted, kan det passe, at I tilsammen omsætter for godt over 100 millioner? Ja, det kan godt Det kan godt komme hen, men det er jo kun... Det kan godt passe. Det er jo rigtig jeg har nogle tal her. Har du det? Ja. Må jeg få dem? Den må du få, det er vores regnskab, jeg kan se det. Men altså, vi får jo også nogle statstilskud. Nå, det gør I? Ja, det gør vi. Okay. Og det står alt beskrevet deri. Ja. Men altså, omkostninger er jo forholdsvis små, kan man ikke sige det på den måde, der, fordi I arbejder gratis, og I gør det, fordi I har lyst til at hjælpe, skal vi sige, de svage i vores samfund, for det er faktisk de svage i samfund, som... Det er dem, der får glæde, og det ved at tøjudlevering og alt sådan noget til. Kan I mærke, at det kommer mere svage i vores samfund, udvikles, sådan, hvad skal man sige, at vi får mere, som har brug for varmestue, for eksempel? Jeg synes ikke, altså ikke her i Tønder, men altså i de større byer, der er det aktuelt, der får de flere og flere. Det er ikke så lang tid siden, det var få varmestuer. Så, okay. Yes. Jamen Egon, ellers, jeg skal lige spørge, hvad med juleting og sådan noget, har I fået dem på hylderne? De er på hylderne, det er første dag i dag. Er det det? Ja, så derfor er de fuld gang derude. Ja. Og det gør selvfølgelig også, at det trækker en del folk. Jo, det er rigtigt. Dem der kommer her, er det sådan, er det ældre mennesker, eller er det også unge og middelaldrende? Helt unge. Okay. Og middelaldrende og ældre. Men det kan I se, hvis vi kommer ud i forretningen. Ja, godt nok. Men det er alle mulige mennesker, der kommer. Ja. Og det er både så høj og lav stand også. Har I sådan har I en chef for eksempel, som er du chef her? Nej, det var hende dame, det var, hun er Telser på Aarhusen. Ja, altså hun er chef her for vores afdeling. Ja, her på Ludvig Andresens vej 53 her i Tønder. Okay. Men jeg vil slutte, og jeg hedder Holger, og jeg vil sige tusind tak til Egon, fordi vi må komme her ved Kirkens Korshær her i Tønder. Og jeg tror lige, jeg vil have et telefonnummer, hvis du kan huske det. Du har fundet et mobilnummer, ja. Ja, fordi så kan vi... Og det er 21 77 44 97. Ja. Har I en hjemmeside? Nej, ikke lokalt. Vi har en på landsplan. Der skal man bare gå ind på Kirkens Korshær. Ja. Men det er ikke sådan, at I får en hjemmeside? Det gør vi måske, men vi har ikke rigtig gjort noget for at få det lavet endnu. Nej, okay. For vi er kun travlt med andre ting. Ja. Men Egon, tusind tak, fordi vi måtte komme fra radiostudiet, og så slutter vi hernede fra. Så tak for i dag, og tak til Egon. Tak.